Godt afsluttet. Flot, piger. Okay, er I klar? Bauhausprisen til årets DGI fodboldskoletræner går til en træner, der bygger andre op. Ej, det er flot. En træner, der bidrager til et aktivt fællesskab, og at glæden kommer i spil. Ja, flot, piger. Sådan en er Stine Schack Jensen fra Silkeborg. Uden at snyde, uden at kigge. Stine er nomineret for hendes fantastiske engagement og dedikerede tilgang flot, til børnene. Piger. Hun er til hverdag ikke fodboldtræner eller spiller. Hun ligger i alle fire. Ikke desto mindre har hendes proaktive kommunikation til både børnene og deres forældre gjort stort indtryk. Flot, kom. Årets fodboldskoler var præget af regn, men dette var ikke en udfordring for Stine. Flot, piger. Børnene blev bedt om at tage spil og tegnesager med, og når det regnede for meget, blev der hygget om børnene. Stine har et højt humør, der smittede af på de andre frivillige, og ikke mindst børnene. Stem på, hvem der skal have Bauhausprisen til årets DGI fodboldskoletræner.